Og jeg tror, vi er i gang. Tror. Lyder tændt. Super. Hej alle sammen. Au. Du slåede mit headset. Hej alle sammen. Og velkommen til en lille hurtig update-video. Jeg er så træt lige nu, jeg kan slet ikke håndtere det. Jeg vil bare lige hurtigt fortælle, hvad der kommer til at ske lige pt. Og... Du skal det. Sådan der. Det, der kommer til at ske lige pt. Er, at jeg ligger syg. Jeg ved ikke, om I kunne høre det i min TMI, men jeg er virkelig, virkelig snottet. Jeg hoster, og jeg nyser, og jeg kan overhovedet ikke håndtere at være syg. Hvorfor? Min bror lister rundt. Det, der kommer til at ske, er, at jeg har lavet en stor, stor vigtig afstemning inde på Facebook. Det er virkelig vigtigt, at I alle sammen går ind og stemmer. Udover at den ligger på Facebooken, er der selvfølgelig et link til den nede i beskrivelsen som det første link. Derudover, så grunden værende, jeg er syg, har jeg ikke haft mulighed for at optage videoer. Medmindre I vil sidde og høre mig hoste i alle videoer fremover. Det, der så kommer til at ske, er, at... jeg uploader noget Minecraft og noget Magicka, fordi det er det eneste, jeg har liggende. Jeg ved godt, at Magicka er den serie, der bliver set mest, og folk vil rigtig gerne have Minecraft. Der vil komme Minecraft, og der vil komme Magicka, indtil at jeg har fået optaget noget nyt. Fordi jeg har optaget Magicka hele vejen frem til slutningen på serien. Og Minecraft, det er ikke noget, der tager så lang tid at sidde og spille. I hvert fald... Thomas! så var der noget mere, jeg vil sige. Ja, det her det er lidt problematisk. Jeg skulle nok have skrevet ned, hvad det helt præcis var, jeg skulle snakke om. Jo! Der kommer til at blive en brevkasse med mig og Tara. Men det kommer ikke til at være en postboks-brevkasse. Det kommer til at være en brevkasse via mail. Hvor folk kan sende os... eksempelvis tegninger, skrive for eksempel, jeg kan godt lide en eller anden, hvad skal jeg gøre? Hvad som helst. Altså vi svarer på så meget som muligt. Grunden til, at jeg ikke gør det alene, er fordi jeg gerne vil involvere. Gerne vil involvere mine veninder og venner lidt mere på min kanal. Derfor kommer der også til at være flere serier med flere mennesker, fordi det er rigtig meget i det He-Man show, jeg har kørende. For hvad er det, synes jeg sgu, det er lidt trist. Udover det, så skal folk huske at gå ind og like Facebooken. Der kommer vigtige nyheder hele tiden. Når jeg engang gider at opdatere Facebook med nyheder til jer. Så tror jeg ikke, der var mere. Har I spørgsmål, så skriv dem nede i kommentarerne, som man nogle gange siger. Og så ses vi næste video.